Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Spider-Man. I dag, der skal... Jeg kan faktisk ikke huske, hvor langt vi er kommet. Det er ved at være mange dage siden, jeg har spillet. Det har været så svært at få tid til at optage den her serie. Faktisk normalt, så plejer jeg at optage det på et par dage, gennemfør et spil sådan virkelig... Her, der har jeg bare overhovedet ikke haft tid til at gøre det her. Så jeg ved faktisk ikke, hvor vi er. Jeg vil gerne lige spørge jer, før jeg spørger om at selvfølgelig at like og alt det der. Så må I meget gerne lige svare mig på, om I så guldtuben. Det vil jeg faktisk rigtig gerne høre. Skriv ned i kommentarfeltet, og lad os se, hvad vi skal i den her mission. Fordi vi har fået en min... Er det Otto? Det kan godt være, det er en Otto-mission. Måske? Er det det? I am confused. Okay, der sker et eller andet. Næh, hvad? Er vi hos mig? Næh, er det hans... Jeg tror, det er hans lejlighed, det her. Come on. Simpelthen blevet smidt ud af hans lejlighed. This is Eddie. Yeah, hi. I'm trying to track down some items that were accidentally picked up from a dumpster outside my apartment. Dumpster number? Hang on. Uh, 64476. That's Route 33. Truck's already left at shift. If your stuff's not there, you're out of luck. Wait, please. This is important. Can you at least tell me where the truck is? Let me check. All right. Looks like it should be at the municipal garage at Bowery and Grand. Got it. Thanks, Eddie. Okay. Municipal garage. Bowery and Grand. Not a problem. Så vi skal få alle vores ting tilbage. Vi er blevet smyget af vores lejlighed. Vi mangler et eller andet specielt. Nå, han har bare ikke nogen penge. Okay. Så vi leder efter en USB-drev faktisk, hvor der er en masse forskning på, som han lige sagde. Det vidste jeg ikke. Jamen selvfølgelig, altså han har jo selvfølgelig forsket alt muligt for at lave alle mulige fede ting. Det kan være, at vi får noget specielt så, når vi klarer den her mission. Det kan være, at vi får adgang til noget ny mekanik. Woo! Okay, aha. Hvad har vi her? Of course it's locked. Can't have people stealing garbage. Jeg kan ikke bare smadre mig ind i den. Selvfølgelig er der en anden vej ind. Der er sikkert en eller anden skagt eller sådan noget. Vent lidt. Oh, der er en bil der. Der er selvfølgelig... Det ser sådan lidt mystisk ud, der er sådan en. Men det er sikkert ikke der, vi skal ind. Altså, der er jo selvfølgelig... Det er den, vi skal ind til. Er vi ikke ind? Oh, vent lidt. Der var en skagt der. Prøv lige at se. Så I det? Der er en skagt deroppe. Ah, vi har det herovre. Tænk nok, der var en skagt. Altså, der er altid en skagt. Er der ikke det i de her spil? Jo. Nej, jeg skal ikke gøre det. It's not really breaking and entering if I don't break anything, right? Det er rigtigt. Det er godt. Han har sine prioriteter på plads her med. Okay, no need to panic. Maybe they haven't dumped the trash yet. Nej. Okay. Den der musik, der er sådan det der hvor den skifter, det minder mig om noget musik fra Halo. Nej. Der er ikke okay, noget. Okay, time to panic. Empire Sanitation, this is Eddie. Sorry, is there any chance the truck wasn't at the garage? Sure, I guess. Just means it'd be somewhere in West Chinatown. Great. I'm headed there now. Okay, Chinatown mangler vi så. Okay. Hey, it's a long shot. But sometimes the guys stop for pizza before they drop off. Really? I'll check out the pizza shops. Any idea which one? One of the mom and pop joints, I think. Jerry's? No, that's uptown. I mean, original Jerry's. Oh, right. No, started with an L, I think. Larry's? That's on the east side. Leo's. Leo's, yeah. That might be it. Wait, I think I see the trucks. Thanks, Eddie. Should be some trucks close. Oh, nice. There's a pizza bix her. Lad os lige se, hvad der står herinde. Nope. What? Stuff's not here. En lille bamsebjørn. There skal has der. Oh, to be derovre, another måske. Truck around here. Okay, jeg elsker, at vi er gået fra sådan nogle episke, sindssyge missioner til en mission, hvor vi legit leder efter skraldevognen. Det er virkelig Peter Parker. Jeg elsker det. Ej, grafikken i det her spil. Altså nice. Overvej det her sted. Okay. Hmm.
Okay, vi smutter lige herned. Incinerator. Åh, det... Nå ja, en incinerator. Det er sådan, hvor man brænder tingene. Okay. Det kan godt være, at de er ved at ødelægge hans flash drive. Det skal vi altså lige have fikset her. This is not good. Ej, hvor er det rart at spille igen. Jeg har virkelig haft den mest sindssyge. Og det værste er, at den er faktisk ikke færdig. Åh, lørdag og søndag skal jeg i gang med alt muligt sindssygt. Så jeg prøver faktisk at se, om jeg kan gennemføre det her spil, imens jeg optager i dag. Hvilket er lidt af en udfordring. Jeg tror ikke, det kommer til at ske. Men i morgen bliver sådan okay chill. Det er bare de næste weekend her, der bliver sindssygt. Wow. Kan jeg lande her? What? Nå, der er dudes. Åh. Okay, jeg har totalt styr på dem her. Det er også fordi, grunden til, at jeg heller ikke har fået optaget, det er fordi, så var jeg til guldtuben her. Jeg afslører lige, hvornår jeg optaget det her. Men jeg var til guldtuben her. Og det var sådan en weekend, hvor jeg havde regnet med, at jeg skulle optage sådan om søndagen. Guldtuben var om lørdagen. Men så har vi havde drukket lidt. Jeg har drukket lidt øl om mig og min ven Daniel, som jeg var til festen med. Så det gik lidt galt. Eller det gik ikke galt. Det var okay, det jeg gjorde. Mm-hmm. Hey, mind if I look around for some personal items? Yeah. Sure, have at it. I gotta go file an incident report. Okay, tak. Skal vi så tjekke alt det her igennem? There's something there. Gotta move these bags out of the way. Nå, skal fjerne dem på den her måde. I think that's it. Er det min ting? Nej, hvad? Det er det måske. Please be here, please be here. Yes. Hope it still works. Okay, hvad får vi nu? System indlæser. Looks like everything's here. Netbombe. An old gadget prototype. Looks kind of awesome. Why didn't I ever finish it? I think I can make this work. En netbombe. Okay. Du kan nu fremstille netbomben. Men den skal vi da have. Hvad gjorde den? Udløses af fjender i nærheden. Er det sådan en bombe, man lægger på jorden? Ja, det er. Okay, det er sådan en bombe, man kan lægge på jorden. Okay, det er meget fedt lavet, egentlig. Got it. Look, it's that guy. It's Spider-Man. Uh-oh. Ice! Okay, de vil flække mig. Hvad tror I? Hvad tror I selv, hva'? Okay. Nå, okay, nej, man kaster den rent faktisk. Okay. Okay, jeg skal lige ind i det her. Den synes jeg ellers var i orden her. Oh, I got this. Det sjove var, at min ven Daniel, han havde også fået Spider-Man. Han var rimelig glad for det. Okay, man skal jo bare skyde ind i folk. Okay. Det var en sindssygt OP item, er det ikke det? Det ser ret vildt ud, det her. Det er med at stå sådan 3-4 stykker ud. Det er måske lidt voldsomt. Ej, jeg elsker at kaste dem op i luften. Det er altså... Det er virkelig... Virkelig nice. Okay, man bruger så også ret meget af sin combo-meter for at få det her fikset. Eller hvad? Eller er det bare... Næh, der er bare sådan... Den oplader sig stille og roligt. Okay, det skal vi bruge. Nå, okay, ja. Jeg ville også lige spørge, om jeg kunne sove der, så. Afsted med os. Ej... Det er virkelig rart at være tilbage. Men det var i det hele taget guldtuben. Det var ret grineren i år, synes jeg. Det var sådan... det var rimelig gøjlet, det der med, at vi blev evakueret på grund af, der var popcorn. Og så var vi til efterfest, og så kom der faktisk en ambulance til den der efterfest. Og så var det af alle mennesker, Fie Laursen, der var derinde. Så jeg tror, hun har taget en overdosis af... Et eller andet. Jeg ved det ikke. Det kan være, hun har sikkert lagt en video op på det tidspunkt om, at hun har drukket for meget eller et eller andet. Nu må vi se. Wow. Afsted. Friends crash on each other's couches all the time. It's not weird or anything. It's just a couch. MJ's couch. Oh, what am I thinking? Åh, han er helt væk, Peter. Åh. De skal jo bare finde sammen og blive kærester igen. De er jo meant to be. Nu må vi se, hvad der sker her. Just got a web alert. Looks like MJ's story just got published. I think I'll find somewhere else to stay. She's probably busy with work. Come on.
Lad nu være. Nå, okay. I wish Harry was in town. I could crash with him. Hmm. Er det her MD bor så? Det er du nok. Woo, level 11. Me a voicemail. Numbers blocked though. Hey there, Spider. Long time no hey, see. Hey. Miss me? Come to this address. Hvem i verden er det her? Det er en kat. Oh, I think I know that voice. Jeg er så dårlig til det her med at få taget billeder. Kom, er den her vej? Ja, okay. Okay. Ej, det er sindssygt så dårligt jeg er til det. Pejlemærker. Det der, det lyder som en eller anden kattedame. Hvad i alverden er det? Jeg aner ikke, hvem det er. Hov, er der onde mennesker hernede? Woo! Hvad ved I, hvad? Hvad spiller I smart, eller hvad? Okay. Hvem? Har de raketter? Nå, de er ovenpå. Okay, har det. Okay, chill, chill, dudes. Hvad ved I, hvad? Åh, det gør lidt nas. Kunne jeg lige ikke dø her? Nej, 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 nej. Åh, det er ikke godt, det der. Okay. Okay, vi ser, om vi kan få nappet dem bagfra her. Og så lige bruge vores... Har vi vores suit power? Det har vi ikke engang. Alt er skidt. Har vi suit? Vi har overhovedet ikke suit. Nå, der døde jeg så. Det var rigtig, rigtig ringe. Det var også bare en super ringe start på den her fight. Jeg aner ikke, hvad jeg lavede der. Vi prøver lige igen her. Det er så vildt, hvor mange detaljer der er i den her, det her suit. Okay, vi prøver lige igen her. Er vi det sted? Nej. Ah. De forsvinder måske. Det kan være, det er sådan lavet sådan, at... at det sådan opdaterer alt efter, hvor man er. Sådan i spillet og sådan noget. Hvad delen er det her? Funny. My fear of heights didn't go away when I got my powers. Had to climb to the top of the Empire State to get over that. Okay, det der billede tror jeg er blevet brugt meget af promomaterialet for spillet, det der. Hvad har vi egentlig her? Sådan. Kan vi komme ned til... Er det MJ hernede? Overhovedet? Afsted. Jeg glæder mig sygt meget, drenge og piger, til Red Dead Redemption 2. Det udkommer også snart, men det kan være, det udkommer, når det her kommer op. Det ved jeg ikke. Åh, lad os komme op her. Okay. Hello, Spider. Been thinking about you a lot lately. We were good together, weren't we? Maybe it's time to reignite the flame. Okay. Don't tell me she's scoping out places to rob. She promised she would give up that life. Hmm. What was she looking at? Hvad har vi hernede? Look out of place. Hvordan kan jeg zoome ind her? Jeg tror det er hernede nemlig. Ja, det må være det der er nede i. Kom nu. She wants me to find something. Ja. I need to look harder. Please, not there. Okay. There. Det er lige her. One of her cats. Hmm. She packs those with range extenders, then harvests nearby RFID signals. I'll let Yuri know to pick it up. Hmm, okay, det er sådan nogle, okay, det er sådan nogle nye ting det her. Får vi point for det? She's smart to be putting herself at risk like this. She must be desperate for some reason. Better keep an eye out. Det skal der nok. Ny dragt tilgængelig. Hey Yuri, you still have Black Cat's suit and equipment in the evidence lockup, right? I think so. Why? Is she back at it? Maybe. Just double check and let me know if her gear is still there. Will do. Okay, skal vi lige få tjekket på vores opgraderinger her, og hvad for en suit vi havde fået her. Så vi hopper lige ind. Dragter, hvad har vi herovre? Vi har fået en eller anden ny dragt. Wow, hvad er det her? Vi har faktisk negativ chokbølve. What? Er der egentlig nogen, der overhovedet... Jeg tror ikke, der er nogen, der er bedre end andre, faktisk. Jeg tror bare, at de er forskellige alle sammen. Hvad delen er det her nede i hjørnet? Gennemfør alle Black Cat overvågninger for at lukke op for den her dragt. Okay, sindssygt. Skal vi lige... Næh. Skal vi ikke opgradere vores... Næh. Skal vi lige prøve den her dragt? Den ser bare sådan lidt for gøjlet ud, synes jeg faktisk. Ved du hvad? Vi tjekker lige op på evner i stedet for her. Hvor langt er vi kommet med noget...
flere mere fokus. Er nogen af dem, hvor man slår hurtigere? Okay. Mere på almindelige fjender. Okay, hvis man skynder sig der, så kan man bare tiske folk. Okay, ved du hvad, vi skal have nogle af de her sindssyge ting. Hvad gør den her? Okay, men når man har mindre liv, så får man hurtigere... Okay, der er godt nok nogle vilde opgraderinger her. Vi har 3. Hvad gør den her? 2. Lad os lige tage den. Så er vi sådan rimelig vilde, når vi er ved at dø. Det kan godt være, det var forkert. Hey, you're calling late. What's up? I thought we were gonna meet up for dinner tonight. Oh, det har han glemt. I'm sorry, I forgot. It's been a hard day. We lost funding at the lab. Oh, Peter, I'm sorry. I also kind of got evicted from my apartment. What? Do you have a place to stay tonight? Actually, no. Not really. I hate to ask, but any chance you have room at the shelter? Of course. Feel free to use the couch in my office. Thanks, May. Oh. Han er blevet smidt ud. Alt går galt. Han sover hjemme hos May. Fint nok. Vi tager afsted. 300 meter. Det er altså... en vild by, det her. Jeg vil så gerne til New York og prøve at være der. Og se, om det er sådan lidt sådan, som i spillet her. Den virker heller ikke sådan super stor. Det kan godt være... lad os lige... Der er faktisk en Black Cat-ting herovre også. Plus, der er onde dudes. Er de på taget, eller hvor er de? Jeg tror, de er nede på gaden. Okay, nej. Wow, okay. Det går sådan lidt amok her. Okay. Altså, de gør lidt mere nas end normalt, dem her. Hvad har jeg overhovedet? Hvorfor har jeg netskyder på lige nu? Det vil jeg ikke have. Ah. Okay, væk med dig. Tænk lige, det er værd lige at bruge noget tid på ham væk. Jeg tror, jeg har dem her. Cirkas. Den her. Jeg vil gerne have den her. Det var bare slet ikke den knap, jeg trykkede på, følger. Fik jeg lige ham til at skyde på hans body marker, ham der? Det tror jeg, jeg gjorde. Sådan, læg dernede, fyr. Okay. Jeg skal lige op og se her. Der er sådan en af de der katteting her. Ah. Hvad så? Så er det simpelthen bare sådan nogle missioner, hvor man skal kigge. Yes. Ah, så skal man så finde katten. Den er lige herovre. Et eller andet sted. Jeg kan mærke det. Kontrolleren ryster. Hello, cat. Why are you doing this, Felicia? No, I'm gonna catch you. Skal man så til sidst finde hende, eller hvad? Det kan faktisk godt være, man skal det. Sted med os. Black Cat overvågning er løst. Okay, lad os bare starte næste mission her, og så se, hvad vi får ud af det. Whoa, take a chill pill, dude. Hvad har vi hernede? Exciting stuff. Hvad sker der nu? Dreng og piger. Nå jo, vi skulle ind og sove hos tante May. Åh, han er jo hjemløs. Gotta start taking better care of myself. Og han er ikke sovet? Ej, hvor vildt egentlig. Det er, jeg ved, hvor lang tid det er siden i spillet. Eller det skal forestille dig, det var mange dage siden, føles det som om. Det var det, vi gjorde helt i starten. Hold da op, så han har været vågen i mange dage. Jeg ved, om han skal sove mindre som Spider-Man. Hope May's couch is comfortable. Det er vildt, jeg kan jo ikke engang gå en dag uden at skulle sove. Op her. Det er virkelig... Se, jeg tror altså... Er det her... Næh. Okay, man kan sikkert lære noget sjovt herinde. Man kan lære lidt om... Hey, er det ham som barn? Grineren. Men det er hvad? Nå, man kan undersøge den. Man, was I ever a dork. Der er altså et eller andet her. Well, we all have an awkward face. Men det kan man trykke på den her? Jeg får sådan lidt... Nej, okay, det er ikke sådan noget. Det kunne være fedt, hvis der var sådan en hemmelighed. Hvis man lige trykkede der.
Det ser ikke ud som, det er tilfældet. Yes, vi sover lige, og så finder vi ud af, hvad der sker her. Jeg tror, vi sætter en ny mission i gang. I can't take this. You can, and you will. I'll pay you back. Soon. Just ask for help next time. Oh, you are so much like Ben. You have to learn to swallow that Parker pride and accept that you're human, like the rest of us. Martin. Sorry to interrupt. Just wanted to let you know I'm headed out of town. You're in charge while I'm gone. Well, you can count on me. How long will you be away? Really don't know. Is everything okay? It's some personal business I've been planning for a while. But please take care of this place. It represents the best part of me. Well, I guess I better get busy. No. Hope Mr. Lee's okay. Jeg tror altså, han er skurken, ham der. Hello? Hey, did you see my story? I did. Robbie must be pretty happy right now. Yeah, it kind of went viral. And get this, Mayor Osborne just announced he's going to give Officer Davis an award this afternoon. Wow. Wait, isn't Osborne's campaign rally this after... Oh, I see what he's doing. Yeah, we all do. But still a pretty cool moment for Officer Davis and his family. I'll be there covering it. Wanna join me? Yeah, of course. See you then. Okay, så Martin Lee, han er på vej ud af byen for at lave et eller andet. Så vi må finde ud af, han siger, at det repræsenterer det bedste i ham. Er han sådan en dobbeltperson? Med sådan... Ej, jeg kan simpelthen ikke forstå det. Også det der suit, vi har fået, som sådan... Jeg tror måske, det er ham, der er Mr. Negative. Jeg har i hvert fald set nogle af trailerne og sådan noget. Det kan godt være, det er ham, der er hovedskurken eller sådan noget. Det tror jeg i hvert fald. Det er mit gæt, uden at vide alt for meget om det. Men jeg tror, vi tager det næste i næste afsnit. Tusind tak, fordi I har set med. Efter at like og en kommentar, del til jer en masse venner, og så ses vi. Hej hej!